Prinzessin Mary von Dänemark feierte Anfang Februar ihren 50. Geburtstag. Zu diesem besonderen Anlass gab es nicht nur neue offizielle Familienbilder der royalen Familie. Ihre Kinder haben in einem Video über den royalen Familienalltag ihrer Mutter geplaudert. Auf der offiziellen Instagram-Seite des dänischen Königshauses haben Prinz Christian, Prinzessin Isabella, Prinz Vincent und Prinzessin Josephine erzählt, was sie an ihrer Mutter besonders schätzen. Ich habe gemerkt, meine Mutter brennt richtig mal für die Arbeit, weil ich kann vernehmen, dass sie wirklich enthusiastisch ist. Das bedeutet mir für sie, ich traue sie. Ja. Så går hun ind på sit værelse og sidder der på sin computer eller ude i stuen, imens TV'et kører og bare kører derudad. Jeg er nogle gange kommet ind i hendes kontor, og så hun sidder sådan virkelig koncentreret. Selv når hun, efter vi har spist, så har hun den altid ved sofabordet, så hun lige kan tage den frem og kigge og få det repeteret. Det skal altid være gjort grundigt. Det skal være helt perfekt. Hvis hun har været på en rejse, så kommer hun hjem, og så fortæller hun, hvad hun har oplevet, hvad hun har lavet og hvor hun har været. Nogle gange, hvis hun går til sådan Afrika, så fortæller hun lidt om skolerne, hvordan det er, hvordan børnene har det. Og det giver os fire et indblik på, hvor godt vi egentlig for eksempel kan have det her i Danmark. Über die lobenden Worte aus den Mündern ihrer Kinder hat sich Prinzessin Mary sicherlich ganz besonders gefreut.